Goddag Claus. Så skal vi finde ud af, hvordan du får lagt Facebook-billederne ind på hjemmesiden. Så vi kan se, nu er det kun uge 22 fra 2012, men der ligger uge 23 op på Facebook, så den skal vi lige herover. Det første vi gør, det er at gå ind på den side på Facebook. Klikker på uge 23. Kopierer linket heroppe, så vi kan se, står der HTTPS. Det skal vi huske at lave om, så der kun står HTTP, så den er adgang. Så er der adgang for alt offentligt, uden at være medlem af siden, så det ikke er en sikker forbindelse. Det første vi gør, det er at logge ind på vores ind i backenden af selve systemet. Går ind i artikelmanageren, søger efter 23, det er langt det nemmeste. Tager 2012, aktiverer vi siden ved at trykke på det ikon hernede, hvor der står status. Nu er den enabled. Bagefter finder vi miljøpunktet. Det gør vi på samme måde. Så publisher vi den, som er enabled. Det sidste vi skal gøre, det er inde i modulmanageren. Her skal vi igen finde uge 23. Det er bare det samme og det samme igen. Her enabler vi den. Går ind i uge 23. Det eneste vi skal lave om på herinde, det er at paste det nye link herover. Det er den, der bestemmer, hvorfor et album den tager af fra Facebook af. Det vi skal være ops på her igen, det er, at der ikke står HTTPS, da det er en sikker forbindelse til Facebook ikke tillader, at vi ligger direkte til, uden at være logget ind osv. Så vi fjerner HTTPS og skriver HTTP i stedet. Så saver vi og closer. Går ind på siden, opdaterer den. Trykker 2012, her har vi uge 23. Og her ligger alle billederne. Så kan vi lige krydstjekke, at det første og det sidste billede passer overens med det vi har herinde. Så har vi ikke gjort noget galt. Det var det. Held og lykke dog.